Er I klar til 14 dage offshore? Jeg har fået et helt nyt ben siden sidst, så nu er jeg fit for fight. Offshore with Robert. Nu skal det gøre godt med en kop kaffe. Godmorgen, Thor. Har du styr på det? Hej, Robert. Hvordan går det derude? Du har et filmhold med, kan jeg se. Får du lavet noget derude? Ja da. Jeg skal op og installere lysarmaturet under hele dækket. Det skulle der ikke være nogen ben i. Det lyder som en god idé. Det er også det, vi har aftalt. Jamen først så går jeg lige over og viser laboratoriet og kontrolrummet frem. Vi nåede det ikke sidst på grund af det med benet. Det lyder godt. Kan du have god arbejdsløst derude? Jo tak. Vi ses til frokost. Det gør vi. Hej hej. Nu skal vi ikke forstyrre Pia i hendes forsøg. Der skal laves en del kontroller hver dag i sådan en produktion som den, vi har herude. I kan prøve at se herinde, for eksempel. Hov, det er ikke så smart. Okay, ej, men jeg vil også bare lige... Eller, I vil også overse kontrolrummet, ikke? Man må gerne lave lidt sjov med drengene. De får ikke så meget sollys som os andre. Nå, arbejde kalder. Jeg håber, I har gode ben, fordi vi skal have det her derop. Og der er ikke nogen elevator. Så får jeg lige lagt det her op, og så... Stilas er jo slet ikke godkendt. Det kommer hurtigt til at tage resten af dagen, hvis jeg skal have nogen ud og få det godkendt. Alt ser fint ud. Hvis jeg tager en sele på, må det ikke det går. Jeg er straks tilbage. Ja, det er vigtigt at udstyret i orden, hvor det hele sidder, som det skal derned. Altså selen, ikke i ved nok. Altså, hvis man kan holde i gelænderet, kan man vel også koble sig på det. Det må være okay. Don't be a dummy. Humans don't come with spare parts. Only use approved scaffolds. Only use anchor points on fixed structures.